Tak! Derfor vi gør det. Mega godt. Derfor vi gør det her. Mega godt. Skal vi lige have sådan en, hvor jeg skærer ned igennem i kagen? Ja. Damn, the money shot. Flot snit. Ja, jeg mangler min klokke. Jeg er klar. Okay. Nu er det sidste lys. Godt. Klar til optagelse. Ruben sæt. Bagklap! Bagklap! 6 take 1. Det er for godt gået, mand! Igen skulle den spiller færdig. Hun hedder Emma Elisabeth Bække. Tusind tak! Jeg vil også gerne bare finde en måde at komme væk fra den her. Ja, eller få den over. Ja, ja. Jeg har taget til. Kan vi starte med at takke 3 skuespillere, vi har skudt af. Faren, der lige er kommet. Tusind tak til B, der var med hele dagen. Og vores superstar, Petra Banke, mine damer og herrer. Uanset om, hvad man har lavet, og hvor meget man har arbejdet, og om man eventuelt også måske har fået en lille smule for det eller ej. Så tusind tak, fordi I alle har brugt jeres tid på det her. Det kan jeg mærke, det så vi helt rørt over nu. Men det er vildt fedt. Det er simpelthen så fedt. Og vi 3, vi gør det jo, fordi vi elsker at gøre det her. Selvom vi også hader det lidt nogle gange. Så elsker vi det jo helt vildt meget, og det er jo derfor, vi inviterer jer ind i det.